Yes. Jeg forsøger at uploade det video. Jeg har så tabt den der nede på gulvet. Det har jeg slet ikke set. Min spritpen. Så jeg skal skrive en eller anden tekst til det her. John venter på bedre tider. Så jeg gennem den bruger jeg så til september den måned her. Nej, fordi så skal jeg ikke hele tiden kigge hver dag med noget til 974. Så lægger jeg datoen oven i, og så kan jeg altså ikke finde ud af, at jeg har sådan et system. Jeg kan ikke finde ud af, at jeg med noget til sådan. Så kan vi skrive, skrive september, så jeg kan huske, hvor måned vi. September. Og så kan man strege det ud her, så bruger jeg den her, det er ikke meningen, jeg skal ikke lave sådan nogle videoer her hver dag. Så lægger den her, så klar til næste gang. Kuglepinden skal være her. Jeg har simpelthen lavet sådan en fin en. Sådan en fin sæd her. Så nej, min økonomi er blevet så dårlig. Nu til at prøve at komme ud af min gældsfælde. Gældsfælde afvikling. Nu så gør det i tre trin. Sådan at det løsner sig op nu, altså fordi jeg er færdig med de der to kæmpe lån på 50.000, det betyder så ikke, at puha, nu er jeg ude af det gæld. Nej, det er jeg ikke, fordi det jeg har stadig de der to store, det er jo kæmpe, altså 20.000 er ikke særlig mange, men der er det, når man er på førtidspension. Når man er på førtidspension, er det mange penge at skylde 3 gange 20.000 væk. Og så har jeg også retsskat, så har jeg altså også andet, jeg har også retsskat, jeg har også det der frivillige forlig og sådan. Så hele ideen er at holde det kørende indtil der er næste gæld, der falder ud. Altså det der frivillige forlig er først færdig også til næste jul, eller helt til foråret 2025. Så derfor, det er mange, mange år jo. Det var så også 2.000 kroner med 500 måneder. Sådan. Men det finder de ud af selv, for det kører på min betalingsservice. Det er sådan et advokatkontor, der trækker det. Så de finder selv ud af, når de har fået deres penge og sådan. Så altså, hvad havde jeg på, altså for selv slutningen næste år, havde jeg et par 1.000 kroner ekstra, så kunne jeg så altså også vælge at betale det der frivillige forlig, ringe til det der advokatkontor i december, kunne jeg også gøre næste år, altså hvis jeg stadig kan, så når jeg betaler mit afdrag i december 2024, ikke i år, men næste år. Når jeg betalte mit afdrag, så kunne jeg så ringe til det der, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder og sådan noget. Jeg ved ikke engang, hvor det er henne. Det er så mange år siden, det var gæld, der er sådan her 30 år gammel gæld og sådan noget. Så jeg ved ikke engang, hvor jeg har, jeg ved ikke, hvor det har. Jeg tror, de ligger nede i bunken her et eller andet sted. Ligger de der papirer på, hvor det er henne, det ved jeg ikke. Jeg har bare lagt mine regninger, jeg har bare lagt det i den bunke i mange år. Så jeg har ikke sådan set, nej, der kommer ikke, fordi jeg har jo så gået mange år, og jeg har ikke en masse rykker og advokater og muligt, der skriver til mig og indkalder sig til forret og sådan noget. Der er jo stoppet mange år siden, jo. Fordi, det er derfor, jeg afdrager nu, så har jeg ikke en masse breve, der vælter en postkasse med rykker og oversigter ens gæld og, og indkaldelse til forret og alle sådan ting. Så. Det har jeg været igennem mange, mange år, som har mit liv været. I mange år. Jeg har også gammel gæld jo fra år 2000 og sådan noget. Jeg har været i fodretten 20 gange eller sådan noget. Eller langt over 10 gange har jeg været i fodretten jo hele mit liv jo. Jeg har stået i RKI jo. Sidste år jeg i RKI jo. 10 år eller sådan noget. Så jeg har også varmeproblem. Hvad det hele det foregår i 30 grads varme. Det gør mig træt, og forvirret og tørstet. Varme, og så gør mig forvirret, fordi jeg har alle de der andre problemer også med mine ting, der crasher, og computer crasher og alt muligt ting. Og hukommelseskort, der driller og alting, og jeg er så tørstig hele tiden, og så er varme gør mig sådan helt svimmel. Og varme gør mig diffus, altså forvirret. Så var jeg også på diæt og sådan noget, det gjorde mig ekstra svimmel også. Jeg var på diæt i halvanden år, mens jeg gik og sulte mig og sådan noget. Det lykkedes også at få spærret alle mine hævekort, fordi jeg stod helt forvirret.
og tastet min kode ind 10 gange forkert, eller mange gange. Jeg stod og tastede min pinkode ind, så er min kort blev spærret. Stod i pengeautomaten og skulle leve på 100, men så var fordi jeg var træt og forvirret og varm og så. Så. Nej, der er ikke nogen garanti for, at jeg kommer ud af den gæld endnu og så. Så man gør det, må det så bare så. Så det, der skal fokus på en ting ad gangen, det var så. Og få den shopkredit væk og sådan noget. Altså sagt, det er jo ikke jordens undergang, fordi jeg kunne have hævet 1000 kroner på min kassekredit. Så, men jeg undgår det nu, fordi jeg har brug for sådan 100 kroner ekstra måned. Så jeg kan få en 100 kroner ekstra måned de næste mange måneder. Så skal det nok løses op, sådan noget. Men jeg får så sådan nogle lange perioder, hvor jeg løber tør for penge. Som nu for eksempel, jeg har lidt over 250 kroner nu, jeg må bruge af. Så, og det er så, ja, det er så 3 uger i 30 grader varme. Jeg skal sidde 30 grader varme nu. I 2-3 uger skal jeg sidde i 30 grader varme lejlighed. Uden cola og sådan noget. Jeg løber kør tør for cola om få dage. Fordi der er så varmt og sådan. Så jeg er nødt til at gå ned og købe, jeg har cola nok nu. Jeg er nødt til at købe noget, det var så tirsdag, at jeg må købe noget til weekend. Må lige drikke det cola, jeg har nu. Der er 2 liter der, som lige nu. Hey, på dage må jeg ikke bruge penge, fordi man kan ikke bruge penge, når man har 250 kroner, så kan man altså ikke bruge nogen. Men sådan en cola, jeg koster altså kun 6 kroner. Så man kan godt få 10 colaer for 60 kroner. Så men jeg også gider ikke at bruge min sidste penge på cola, fordi så vil jeg hellere have en pose slik også. Så jeg skal også have et bakke leverpostej. Jeg skal også komme til at købe en pakke leverpostej. Så det er jo så mere vigtigt, at jeg køber en bakke leverpostej. En af 3 cola og sådan noget, så jeg har lige købt det endnu. Så som bare drik det cola jeg har nu. Få drukket det. Så må jeg drikke vand. Så jeg sidder også og laver noget helt andet nu. Jeg er ved at kigge på vandfly. Jeg er ved at kigge på flyvebåde og vandfly og sådan ting. Jeg forsøger at lave noget video på det. Så jeg er nødt til at stoppe videoen lige nu, komme videre og lige afvikle, få det op og sådan noget, fordi jeg har også det varme problem nu. Så klokken er kun 1, det er så mange timer, jeg skal sidde her. Klokken er kun 12:15. Der er mange timer, der bliver ved med at være så varmt hele dagen nu. Så med det har jeg prøvet mange år. Der har været mange år. Så er jeg også træt af, at man kan ikke rigtig gøre noget ved det. Jo, så skal jeg få fat i en gummibåd, og så lægge mig ud i en gummibåd og sove udenfor en gummibåd. I sådan en våddragt. Må lægge mig ud på Furesøen i en gummibåd og sove eller sådan noget. Det har jeg ikke mulighed for at gøre nu, fordi jeg har ikke nogen gummibåd. Men jeg vil gøre sådan noget fremtid med at gøre det. Når mit liv, når jeg har nogle flere penge og sådan noget, så kommer jeg ikke til at sidde i sådan en lejlighed 30 grader, fordi så vil jeg lægge mig ud og sove i en gummibåd eller sådan noget. Ude på Øresund og sådan noget, fordi der er simpelthen for varmt i min lejlighed. Så det gør vi ikke i dag. Så man simpelthen må få den shopkredit, må gå ned og betale det der afdrag på den der åndssvagt shopkredit. Det gør jeg faktisk lige om få dage. Og så nu, lad være med at bruge penge på den der kasketet. Det er ikke nødvendigt nu, fordi jeg har toiletpapir, jeg har mad og sådan. Så, og så må vi få tiden til at gå, må ligge og kloge Netflix, jeg må køre Eurotruck, og jeg må læse
om flyvemaskiner og sådan ting. Så vi kan lave en ny video på, på mandag. Den 11. der ved jeg, hvor meget saldoen på YouTube penge. På mandag er der 14 dage og så. Så vi kan lave en video på mandag. Så jeg bliver færdig med min vandfly. Så jeg vil lige forsøge at få det der færdigt.